Vi har valgt at arbejde med problemformuleringen: er det senmoderne samfund blevet umenneskeligt? Og vores problemstillinger til dette er: 1. Hvad karakteriserer individet i det senmoderne samfund? 2. Hvilke negative konsekvenser har individualiseringen i det senmoderne samfund medført? Og 3. Hvilke konsekvenser vil individualisering have på samfundet på længere sigt? Og vores indledning lyder således: overgangen fra det moderne til det senmoderne samfund har medført mange positive ting. Mennesket er langt mere frit end tidligere og har i dag mulighed for at danne sit eget liv, uden at skulle følge den vej, som tidligere generationer har fulgt. Sammen med individets frisættelse er der også opstået en individualiseringskultur. En kultur, som bidrager positivt på mange punkter, men som også gør, at individet har fået et enormt pres lagt på sine skuldre. I denne synopsis, der ønsker vi at definere, hvad der karakteriserer individet i det senmoderne samfund, herunder de negative konsekvenser, individualisering har medført, og til slut så sammenfatter vi vores indsamlede empiri til en vurdering af, om vi har gjort det senmoderne samfund umenneskeligt. Jeg vil nu fortælle, hvad der karakteriserer individet i det senmoderne samfund. For da vi gik fra at have det moderne samfund til det senmoderne samfund, var det ikke kun samfundsnormer, som ændrede sig, men også synet på individet. Hvad der karakteriserer individet i det senmoderne samfund, har mange sociologer forsøgt at beskrive. Det mange er nået til enighed om, er, at individet karakteriseres mere individuelt, det vil sige, at der er en større individualisering. Individet har nye former for relationer, og her er noget nyt syn på arbejde og en ny selvudviklingskultur, den er dominerende. Det senmoderne samfund har muliggjort selvrealisering i langt højere grad end før, men i takt med dette har det også skabt et præstationssamfund og det ansvar, som der medfølger et selvrealiseringsprojekt. Jeg vil starte med at tale om individualisering. Og tages individualisering først i betragtning, så fastholder sociologer stadigvæk, at dannelsen af ens egen identitet, det sker i samspil med andre. Og sociologen Alex Honneth, han beskriver i sin teori, hvordan mennesket behøver anerkendelse for at kunne danne sin identitet. Han mener, at individet er en ø, og kun kan blive et individ i en gruppe. Han beskriver de 3 anerkendelsessfærer, som er privatsfæren, den retslige sfære og den solidariske sfære. Og vi mener så, at den påstand kan være, at den solidariske sfære, den bliver udfordret i det senmoderne samfund, da individualisering medfører, at mennesket i højere grad fokuserer på at få egne behov opfyldt og realisere sig selv mest muligt. Det er med andre ord individets egne behov og ønsker, som er i centrum, og hvor man førhen i det traditionelle samfund næsten ikke kunne klare sig uden fællesskaber, så har individet nedbrudt de traditionelle bånd til familie og fællesskaber. Det betyder også, at der i højere grad er tale om sekundær socialisering. Så har vi så også arbejde og skolen. Og arbejderskolen og hermed de svage relationer kendetegner også det senmoderne samfund. Sociolog Richard Sennett, han taler om arbejdslivet i det senmoderne samfund. Og her er der stor fokus på, at voksne som unge skal være omstillingsparate. Der forlanges altså mere fleksibilitet og foranderlige individer. Førhen så var det erfaring, som var i fokus. Man blev på den samme arbejdsplads størstedelen af sit liv. Man kan altså kalde det et lineært forløb med stabile relationer, hvor arbejdslivet i det senmoderne samfund er et forløb med større udsving i form af forskellige jobs, mange flygtige relationer, og effektiviteten er vokset. Og at effektiviteten er vokset, det vil sige, at man kan producere flere varer per time, end man kunne før. Og så har vi selvrealisering. Og det moderne samfund, det giver individet mulighed for selvrealisering. Førhen så var man bundet op på, at ens fremtid var defineret på forhånd. Man gik altså i familien eller forældrenes fodspor, og mobiliteten mellem de sociale klasser, den var altså meget lille. Men med muligheden i dag for uddannelse blandt andet, så kan mennesket i langt højere grad skabe rammerne for sit eget liv og sin egen fremtid. Førhen så skulle der arbejdes meget for at tjene penge til at overleve, men i dag så tjenes pengene altså ikke for overlevelse, men for at der kan leves og nydes. Begrebet fritid, det er blevet centralt, og der opstår herved en mulighed for at udfolde egne interesser. Det medfølger dog et større behov eller ansvar for at realisere sit fulde potentiale. Det at kunne realisere sig selv
og udfolde sine egne interesser, det skaber altså også et større pres, og der har i den senere tid været tale om et præstationssamfund. Og præstationssamfundet eller konkurrencestaten, det kendetegner altså det senmoderne samfund og en følger af individets stigende pres. Individet i det senmoderne samfund er som sagt konstant presset, og i artiklen Ungdomsforsker, unge har vendt konkurrencestaten indad, der udtaler en sociolog, Kenneth Salomonsen, at uddannelse er blevet en central del i de unges liv. Det er det, de sætter i centrum, og så bliver det andet mere sekundært. Med andre ord, så er der altså forventningspres fra alle sider om, at det skal gå en godt. Og det pres her, det kan blive brugt positivt i form af motivation til at gøre det endnu bedre. Desværre er det størstedelen, som takler det her pres anderledes, og det udformer sig i stress og ensomhed. Nu vil vi så besvare, hvilke negative konsekvenser individualisering har i det senmoderne samfund. Og som tidligere nævnt er individet i det senmoderne samfund karakteriseret ved at være individualiseret, altså at man frigør sig fra en kollektiv identitet, og i langt højere grad fokuserer på at tvinges til at skabe sit eget liv. Individualisering har givet individet mange muligheder, men har også medført mange negative konsekvenser, som vi nu vil komme ind på. Vi vil nu snakke om selvrealisering og den negative konsekvens af dette. At leve det gode liv er muligt for den enkelte i det senmoderne samfund, men det gode liv er blevet et selvrealiseringsprojekt. Og grundet den aftraditionalisering, som Anthony Giddens beskriver i sin teori, har individet i det senmoderne samfund ikke nogen traditioner, som fastholder det. Dog opstår der et paradoks, for med de uendelig mange muligheder, så får individet også et større ansvar. Og der er hermed større risiko for at fejle, og ved at fejle, så kan man i hvert fald blive socialt ekskluderet, fordi man ikke længere lever op til omgivelsernes forventninger. Hvis det at fejle bliver en realitet, så er der ikke andre at beskylde end en selv. Hvor man før realiserede sig selv i samspil med andre, sker dette nu i relation med sig selv og sine egne mål. På denne måde bliver det at lykkes ens eget projekt, og kan dermed igen føre til stress, grundet presset om at træffe de rigtige valg. En anden negativ konsekvens ved individualiseringen er, at det går ud over fællesskaberne. Fællesskaberne bliver nedprioriteret, og som et eksempel kan klassekammerater opfattes som klassekonkurrenter. Som det ses i artiklen Ungdomsforsker, unge har vendt konkurrencestaten indad, beskriver unge, at det bedste ved at være ung er fællesskaberne. Dog er det fællesskaberne uden for skolen, hvor der ikke er konkurrence iblandt dem. Det er et problem, da det ifølge Honneth gør identitetsdannelsen umulig. Man danner nemlig ikke sin identitet selv, men i fællesskab med andre. Der fokuseres på til- og fravalg af vores medmennesker i forhold til, om deres kvaliteter kan gøre os bedre. Dette gør også, at der er flere og flere, som bliver ensomme. 1. Fordi venner vælges ud fra, og man kan bruge dem til noget. Og 2. Fordi man begynder at se sine klassekammerater som konkurrenter, hvor det så er et spil med vinder og tabere. Sociolog Thomas Stine taler om forskellige begreber under ontologisering. Ontologisering beskriver menneskets forsøg på at finde mening med livet. Det kan ske på forskellige måder, og for eksempel ved, at individet underkaster sig en streng religion med faste normer og værdier, og da mennesket i det senmoderne samfund ikke er underlagt de strenge sociale regler som tidligere, ses der en udbredt følelse af meningstab. Meningstabet det er sket som en konsekvens af den kulturelle frisættelse. I det traditionelle samfund var vejen forleden nem at følge, men nu er der så mange muligheder, at det kan være svært at finde hoved og hale i. Frihed det kan altså få en negativ betydning, da man kan mangle en form for retningslinjer. Ved mangel på de her retningslinjer, der kan meningstabet opstå, og det er derfor, at folk søger til grupper med stramme normer. Og det ses for eksempel ved 12-talspigerne, fordi der her er lagt en fast bane for dem. 12-talspigerne, de skal have 12 i alle fag, og hvis det ikke sker, så har de fejlet. De har på denne måde defineret det at få 12 som meningen med livet. I artiklen Mennesker bliver stresset af at være gud i deres eget liv, skrives der: Vi har etableret en mytologi, hvor individet selv er både skaber og opretholder af himmel og helvede. Allerede her opstår der et vist pres, da vi selv definerer begreber som for eksempel synd.
Før var synd utroskab, men nu er synd det at spise for meget sukker, eller for eksempel at få syv i en karakter. Denne mytologi er vi alle mere eller mindre en del af, og det er også her, at de negative konsekvenser opstår. Da man ved at følge den gængse norm, som er at udstråle sundhed, overskud og gode karakterer, ikke altid kan opretholde illusionen om det gode liv. Når illusionen brister og vi fejler, mener vi i stedet, at vi har fejlet. Ontologiseringen ses også i artiklen Er selvudvikling lige med samfundsudvikling, som var vores supplerende artikel. Og her der er det ifølge en psykolog, der hedder Svend Brinkmann. Han siger, at man har sat selvet ind på Guds plads i den eksistentielle ligning, og selvbegrebet er lige så diffus som Gud, og anvendes på lignende måder til at styre menneskelivet på. Ved at individet har sat sig selv ind på Guds plads, en guddommelig plads, så stopper individet med at acceptere menneskelige fejl. Individet vil være den perfekte udgave af sig selv, og hvis der opstår fejl, så bliver der syndet. At være perfekt konstant er ikke et muligt ideal, og stræben efter denne kan medføre et sygeligt pres og dernæst stress. Hvilke konsekvenser vil individualisering have på samfundet på længere sigt? Sociolog Ulrik Bech taler om risikosamfundet. Nutidens risici er menneskeskabt. Stress er en af de helt store risici i de senmoderne samfund. Det er en risici, der er blevet skabt af samfundet som en konsekvens af det senmoderne samfund. Stress er ikke den eneste risici, som er menneskeskabt, men også kameleonpersonlighed. Forstås på den måde, at der ændres personlighed alt efter, hvor man er henne og hvem man er sammen med. Man er konstant omstillingsparat, og det har givet den negative konsekvens, at man ikke har sin frihed til at være, hvem man ønsker at være. Hvis man ikke er omstillingsparat, falder man uden for de strikse bokse og vil f.eks. ikke kunne få et job. På længere sigt kunne stress blive en folkesygdom. En helt almindelig diagnose, som folk bare får her og der, og lidt ligesom forkølelse. Som tidligere omtalt ønsker arbejdspladser, at medarbejderne skal være fleksible og foranderlige. Der ønskes en innovativ tankegang, og det at forny sig selv er i centrum. Dog som følge af individualiseringen ses det, at flere og flere har svært ved at underlægge sig autoriteterne. Sagt med andre ord, så udvikles der lederresistens. Grundet individualiseringen, som også på sin vis medfører større egoisme, kan der opstå en problematik, hvor individet ikke ser, hvorfor en person er mere kvalificeret til at lede, end andre er. Og de nægter dermed at underkaste sig dem, altså autoriteterne. Derudover så har der været mange diskussioner om, hvorvidt karaktersystemet har bidraget til det præstations- og konkurrencesamfund, som vi har i dag, og karaktererne kan for eleverne blive et redskab til at måle og sammenligne sig med sine klassekammerater, og ved at man konstant bliver målt og vejet, kan dette bidrage til, at den konstante optimering af selvet, som ses i dag, de vil altså have mere og mere, og til sidst der er selv de høje karakterer ikke gode nok. Og hvis ikke unges tilgang til karakterer ændres, og derved også brugen af karaktererne, så vil det betyde, at der med stor sandsynlighed medføres mere stress, og mere stress end det, som vi ser i dag. Det kunne tænkes, at der i takt med individualiseringen kunne ske en ændring af karakteren, hvor karakteren i stedet for at være et tal blev gjort til en individuel feedback. Feedbacken skulle være med henblik på at udvikle elevens i forvejen eksisterende potentiale. Og til slut, der vil vi lige runde af med, om det senmoderne samfund så er umenneskeligt. Og ofte når man kigger på en tid og en periode, som det senmoderne samfund, så er der altid en modreaktion og en konsekvens af individualiseringen af det senmoderne samfund kan være, at der begynder at opstå kredse og strømninger,